Så YouTube, ja, nu skal vi lave en Q&A, og det har vi glædet os rigtig meget til, så ja, jeg synes bare, vi skal gå i gang. Yes, vi har fået nogle spørgsmål. Din mor, og du skal bare lige vide, det er Snapchat-navn, vi har, ikke også? Din mor, han spørger, hvad er jeres livret? Så jeg starter? Ja, du starter. Okay, min livret, det er sushi. Min livret, det er pasta og kødsovs, eller med kødsovs, det ved jeg ikke, hvordan man udtaler. Bertram spørger, hvad er jeres idol? Og hvis vi nu tager ind for YouTube, hvad er dit så, Mads? Altså, mit idol inden for YouTube, det er nok Mads Olof, fordi han laver meget tryllefri, ligesom jeg gør, og det synes jeg er bare fedt. Og så er vi meget ens, undtagen bare, at han har mange flere sub end mig, så ja. Min er nok Morten Mønster, fordi at han sådan er sjov og klipper godt og sådan noget, og det, ja, I kan også gå ind og tjekke min kanal, hvis. Anna spørger, hvad er jeres yndlingsfarve? Farve. Det er farve. Min er nok babyblå. Og min er blå. Sofie, hvad er jeres yndlingsdyr? Ja, altså Sofie spørger også. Ja. Min er slange, fordi jeg selv har slanger. De er lige herhen, så ja. Og mit yndlingsdyr, det er frøer. Fordi at jeg har også selv frøer. Ja. Så har vi den sidste her, og den tror jeg, vi hopper ud på trampolinen med. Fuck, jeg er sjov. Men det er Bilal spørger, kan I lave backflip? Nej. Vi har testet det, men vi vil prøve så godt vi nu kan. Ja. Vi har 2 forsøg hver, så lad os bare se at komme derud af. Hvad så YouTube? Nu er vi tilbage, og Mads han vil lave backflip nu. Ja, nej, jeg må prøve. Han vil prøve. Så lige sige, I så skriv i kommentaren, hvem I synes var bedst, mig Ja. eller Jonas. Så det er sådan jer, der er sådan på en måde bestemmer det, ikke? Og man har 2 forsøg hver, som jeg tror, jeg har sagt, så jeg prøver bare. Og I må undskylde vinden. Ja, jeg kan lige se, om den er rundt. Eller hvad? Det kan jeg heller ikke. Men så tager jeg noget andet, som minder en lille bitte smule om. Altså, hvor man så laver sådan lidt af lidt. Nej! Mads han er rimelig dårlig til det, ikke? Men nu er det min tur. Så er det min tur. Og jeg kan bare overhovedet ikke finde ud af det. Er I klar? Okay. Ej, fuck. Okay, Vi er ikke lige de bedste til sådan noget. okay. Det her det er det vildeste baglæns salto nogensinde. 3, 2, 1. Jeg tager den lige en gang til. Okay. Vildeste EU. Ja! Flot, Jonas. Ja! Så skal I bare skrive i kommentarerne, hvem I synes var bedst. Mig? Selvfølgelig. Ja. Eller Jonas. Ja. I skal stemme på mig, fordi jeg er sej. Ja, så slutter vi den lige af lige om lidt, så ja, vi ses. Det var så afslutningen på det. Jeg er super glad for at have Jonas med her. Husk at hoppe ind på mig og Lukas' kanal, som hedder Team Mellemrum JL60. I skal huske mellemrum, fordi ja, det er meget vigtigt. Vi skal nok skrive det i Beskrivelsen. Ja. Og de har selv... ja, de har... Vi har været. Hvad var det nu, du sagde? Det var... I har... Ja, okay. Det har vi. Så tusind tak, fordi I så med. Husk nu at skrive om Jonas eller mig er bedst til det der backflip. Hvad er det, du kaldte det, Bilal? Backflip. Ja. Så tusind tak, fordi I så med. Like, hvis I vil have flere af dem her, og like, hvis I vil have flere af Jonas. Så vi ses. Tusind tak, fordi I så med for 10. gang. Hej hej. Yeah.